Jeg hedder Marie-Louise. Jeg læser til daglig data science på IT-universitetet. Og jeg så ikke lige læser data science, men så spiller jeg faktisk rigtig meget golf. Inden jeg startede på min studie, der vidste jeg faktisk ikke, at der var så mange ligheder mellem golf og data science. Men det fandt jeg ud af efterhånden. Når vi arbejder med machine learning på data science, der er det meget en proces med, at vi har noget træningsdata, vi har noget testdata. Altså vi træner vores model på det her træningsdata, og så tester vi det på en eller anden måde. Når vi så tester det, jamen, så vil vi gerne evaluere vores maskine. Jamen, hvordan har den performet? Har den været god, eller har den været dårlig? Og det minder rigtig meget om den samme proces, som jeg har i min golf i min hverdag. Det her med, at jamen, jeg tager til golftræning, og så træner jeg rigtig, rigtig meget. Så tager jeg så til en golfturnering i weekenden, og så tester jeg selv, jamen alt det her, jeg har trænet på, hvordan performer jeg? Når jeg så er ude og spille den her golfturnering, jamen, så evaluerer jeg så, hvad for nogle ting gik godt, og hvad for nogle ting gik ikke så godt. Og så går jeg så hjem bagefter og træner på det igen. Og de her to forskellige processer minder faktisk helt vildt meget om hinanden. Og det er egentlig grunden til, at jeg synes, det er helt vildt spændende at læse data science. Først når man lige hører data science, så kan man da godt være sådan lidt, okay, hvad er det lige? Det kan du huske, jeg selv var i hvert fald. Men data science er altså det her med at arbejde med data. Og data er noget, vi har alle mulige steder i vores hverdag. Altså sådan en simpel ting som bare det, når vi tjekker ind og ud med vores rejsekort, det genererer faktisk noget data. Og den her data er jo ikke bare noget, der skal ligge, men der kan vi faktisk få alle mulige nyttige information ud for den her data her. Og på data science, der lærer vi simpelthen, hvordan vi kan arbejde med det her data på forskellige måder. Og måske kunne forudse fremtiden bare en lille smule. Data science, der arbejder vi jo med helt vildt meget forskellige data. Vi arbejder både med taldata og tekstdata og billeddata. Og der lærer vi så en maskine simpelthen til at gå ind og se på, jamen, hvad er det egentlig for et type billede eller type tekst, og simpelthen så give den en eller anden identifikator. For eksempel, at et billede kan være rigtig upassende. Det bruger Facebook for eksempel rigtig meget, når de går ind og filtrerer, hvad man må slå op. Jeg læser data science, fordi jeg kunne ikke lide den her tanke med, at vi har helt vildt meget data i verden, som bare ligger, som vi egentlig ikke bruger til noget. Så det her med, at man på data science faktisk kunne lære alle mulige redskaber til at navigere rundt i alt det her data her, finde mønstre og finde sammenhæng, og så faktisk bruge det her data til noget fornuftigt, det synes jeg var helt vildt spændende, og det er i hvert fald en af grunden til, at jeg læser data science. På studiet, der lærer vi ikke kun at arbejde med data, men faktisk også forholde os til data. Hvornår er data etisk korrekt, og hvad for noget data må vi egentlig bruge? Sådan rent praktisk i forhold til lovgivning. Hvad må vi bruge det til? Hvornår må vi bruge det? Og hvordan må vi bruge alt det her data? Det fedeste ved, at vi har så meget data i vores hverdag, det er, når vi kommer ud på arbejdsmarkedet, så kan vi arbejde med alle mulige forskellige steder. Vi kan både være i sundhedsvæsenet, vi kan være i finans, vi kan være i landbrug, altså privat, offentligt, vi kan være alle mulige steder henne, fordi data er så stor del af vores hverdag. Så det synes jeg er vildt interessant, det her med, at man kan tage sin egen personlige interesser og faktisk vælge lige det sted, hvor man gerne vil være ude på arbejdsmarkedet efterfølgende.